Budapest byder dig velkommen med et summende caféliv, pragtboulevarder, spændende shopping og kurbade med helsebringende kildevand. Budapest, der også kaldes Østeuropas Paris, bliver delt i to af Donaufloden. 7 smukke broer forbinder byens to dele, Buda og Pest. På Pest-siden ligger det ungarske parlament. Tag en rundtur i den storslåede bygning, der huser de elegante kroneregalier. Du kan også nyde en forestilling i Statsoperaen. Og oplev moderne arkitektur og klassisk musik i Palace of Arts. Pest-siden vrimler med teatre, caféer og store boulevarder. Pragtboulevarden András út er Budapests svar på Champs-Élysées. For enden ligger heltepladsen, hvor ærkeenglen Gabriel troner højt over byen. Pest-siden oser af storby og ungdommeligt liv. Hop ind i en sporvogn eller et undergrundstog, som let bringer dig rundt til bydelens seværdigheder. På modsatte side af Donaufloden ligger Buda. Her kan du forkæle dig selv med et kurbad i lunt og helsebringende kildevand. Kurvandet stammer fra naturlige termiske kilder, som har efterladt en labyrint af underjordiske huler under byen. Tag på eventyr i undergrunden med en guide, eller kør med kabelbanen op til toppen af borghøjen. Buddha-siden er byens historiske centrum med det majestætiske borgpalads, den eventyrlige fiskerbastion og Mathiaskirkens høje spir. Slap af på de hyggelige fortovscaféer eller gå på opdagelse i den store markedshal, inden du tager på shoppingtur i et af byens topmoderne indkøbscentre. Oplev en storslået centraleuropæisk storby. Tag med til Budapest. Tag med til Østeuropas Paris.